lytter til Radio Jazz. Vi er i gang med udsendelsen Nyt om jazzscenen. Et ugentligt program med jazznyheder, gæster i studiet, CD-udgivelser med mere. Din vært i aften er Michael Trane. Jeg skal lige fortælle om aftens program. Om lidt får vi besøg af trompetisten Jill Trolle, og vi skal høre om et helt nyt big band, nemlig Straight Ahead Big Band. Det var jo big band stemning. Velkommen, Jill. Mange tak for det. Og jeg skal huske at sige, at det her, det var Tivolis big band tilbage i den tid, hvor det var Peter Karup og Niels Jørgen Sten, der dirigerede. Og jeg skal også huske at sige, at i trompetgruppen her, det var flot spækket big band med masser af stjerner. I trompetgruppen, der sad Benny Rosenfeldt, som er Radio Jazz medarbejder, og som er vores webmaster. Og hvis ikke du har set det, Jill, så har det været rigtig flot. I dag har han lagt nogle billeder op, der sådan roterer hen over aftens program. Ikke? Flot billede af dig. Ja, det så jeg. Ja, mange det tak. Så godt. Tak til Benny Rosenfeldt. Ja, lyder dejligt. Ja. Nå, men det var jo ikke historien, vi skulle tale om. Baggrunden, altså Big Band historie. Vi skulle tale om noget helt nyt. Ja. Jeg har fulgt lidt med i, at
der er et big band, der er vokset op her i løbet af de sidste par måneder, som hedder Straight Ahead Big Band. Ja, det er rigtigt. Hvad er det for noget? Ja, hvad er det for noget? Straight Ahead Big Band er jo et big band, som min gode ven Børge Holse og jeg har stablet på benene. Vi har for næsten 4 år siden mødtes vi over på Ærø Festivalen, på den højskole, der er i forbindelse med festivalen. Og som trompeter, så står man jo på bagerste række, og når man en gang imellem skal spille noget Dave Wolp, så er der god tid til at stå og snakke. Og jamen, der får man jo udvekslet mange ting, og det var et venskab, der fortsatte, og faktisk så arbejder vi sammen i dag. Børge er jo en knæ til IT, så det gør han i mit selskab. Og så sidder vi der om fredagen og snakker, hvad skal du lave weekender? Jamen, jeg skal spille der, jeg skal spille der, og det ene ord tager det andet, og så begynder tanken at fødes om egentlig at lave et nyt big band. Ja. Egentlig fordi vi begge to jagter den rigtig gode lyd. Og den gode sådan, altså virkelig, du ved, når sakserne de starter, det her musikalske tog, der bare blæser afsted, og trombonerne, der danner gulvet, og spilopmagerne på bagerste række, og altså virkelig lave noget anderledes, og noget, der virkelig har volumen. Så det snakkede vi om, men så blev det sommerferie, og Børge tog til Ærø, og jeg tog over på Engelsholm, som jo er en fantastisk jazzhøjskole også, og der gik jeg jo rundt med smil på læberne i en hel uge. Ja. Og spillede hos Sten Hansen, og det er jo Sten Hansens fødselsdag i dag. Så tillykke til Sten. Ja, lige præcis. Og så kom tanken igen, så begyndte det igen at blomstre, og inden ugen var omme, så tænkte jeg, nu gør vi det. Ja. Nu danner vi det simpelthen. Og så fat i Børge, og så startede vi ellers op. Og så er det jo med igen, hvad skal barnet hedde, og website, og hvem skal spille, og hvad skal rammerne være for det. Og vi fandt meget hurtigt ud af, at vi ønskede et big band, hvor vi godt ville prøve at hæve barren. Vi bliver jo aldrig nogensinde Danmarks Radios big band eller noget lignende, men vi vil rigtig gerne hæve barren. Begge to ville vi rigtig gerne lære mere. Og derfor så synes vi, det kunne være rart, hvis der var en professionel med i hver sektion. Ja. Og så det er en del af konceptet, at der skal være en professionel i hver sektion? Ja. Ikke? Vi skal simpelthen have nogen, der kan tage os i hånden, også amatører, os i hånden, og hæve niveauet. Og lære fra sig, lære os at spille mere præcist, lære os fraseringerne, få lukket ned for dem, der ikke skal spille solo, for det er jo ikke alle, der er gode til at spille solo. Lære os, at en ting er, at man kan spille noder, men kan man spille musik? Der er stor forskel. Ja. Der er jo rigtig mange amatør big bands, hvor både Børge og jeg har spillet, som spiller fantastisk nodemusik. Men der mangler altså musikken. Det må jeg sige. Og det kan godt være, at jeg kommer til at træde nogle år til, så vil jeg gerne på forhånd sige undskyld for det. Så det var ligesom en professionel, og så nogle anderledes arrangementer. Der er rigtig meget lækkert sammen med Nestico, og rigtig meget lækkert Count Basie. Men kunne man spille noget andet? Kunne man måske pige lidt til den lidt yngre generation? Det synes jeg også kunne være rigtig interessant. Ja. Men det kræver så også, at man spiller noget, som de kan genkende. Ja. Fordi de færreste tænker jo faktisk på, at de store musikere, de har jo big bands i ryggen, når de går på scenen. Det tænker man jo ikke på. Så det var så konceptet. Ja. Men skal vi lige prøve at se, om vi kan finde noget musik, som du har anbefalet, der kunne give et billede af, hvilken retning det kunne tage. Ja, og du har valgt et big band her, som jeg ikke kendte. Det hedder 8-Bit Big Band. Ja. Det er faktisk Børges rigtig god idé. Og det er jo igen, han har faktisk været god til at folde big band-lyden ud og finde alternative big bands. Og det er blandt andet et udtryk for det, da den sang, vi skal høre, det er jo den fra tegneserien Svampebob. Jeg vidste ikke, hvad det her navn kom fra, men der står Bob Omb. Ja, Battlefield, lige præcis. Men lad os bare lytte til den. Ja, lad os gøre det. Så dejligt.
det var 8-bit big band med Bob Orump. Ja, det er sådan måske noget i den stil, I ville arbejde hen mod, eller hvad? Ja, det er det også. Hvad synes du om det? Synes du ikke, det var godt? Jo, altså, jeg synes, det var forfriskende. Det var, ja... Og det er det skal være. Skarpt, ja. Ja. Og det er det, vi synes, at Big Band-verden trænger lidt til. At der må godt komme lidt... det må sgu godt kilde lidt i hårrødderne, når man skal hjem og øve sig, ikke? Og man må godt blive lidt forpust, og man må godt stå og have lyst til at smide sit messing ud af vinduet, fordi det er rigtig svært. Men det her, det er faktisk et af de numre, vi har på repertoiret, og som vi spiller til vores julekoncert her den 20. december inde i Kildevælds Kulturcenter. Og det er et udtryk for noget af det, vi gerne vil spille, men hvis vi skulle kunne tiltrække professionelle musikere, så blev vi også nødt til at kigge ud over Count Basie og Sarmanisticos arrangementer, de er super dejlige, det er der slet ikke nogen tvivl om, men vi havde også lyst til at prøve noget andet, og nu har vi jo et par funkmusikere med faktisk. Vi har vores antenor Svend, som jo spiller funk og har gjort det mange år, og vores bariton også lige sådan. Og det er klart, hvis de skal synes, det er interessant at spille, så skal der jo være noget andet end bare Count Basie. Men ikke dermed sagt, at vi skal lægge den gode, gamle, klassiske big band melodi på hylden. Det skal vi bestemt ikke. Men det kan være, at man kan spille den lidt anderledes måske. Det kan man jo ikke. Hvad med, altså, jeg synes, de er sådan indikeret, at der vil ske rigtig mange spændende ting omkring big band. Det her. Har det også noget at gøre med den måde, jeres performance vil være på? Eller er det kun lyden, musikken? Nej, og ved du hvad, hvor jeg er glad for, at du siger det, fordi noget, jeg har... Altså, når nu man spiller musik, så må det være, fordi man elsker musik. Når jeg ser på rigtig mange big band-musikere, amatører og også i en eller anden udstrækning professionelle, de sidder sgu og ligner salgstøtter, som om, at det er lidt en pinsel for dem at sidde der. Og jeg har aldrig forstået, hvorfor er der ikke en større interaktion mellem publikum og musikere? Altså, hvorfor er det, der ikke er mere... Altså, fest, det er jo en fest at spille musik. Det skal det jo være. Så det vil vi rigtig gerne. Ja. Altså, jeg er ikke sikker på, at vi her den 20. december kommer til at tapdanse eller noget andet, men jeg kan love dig, at der er et par små overraskelser. Okay. Og det vil vi så gerne. Ja. Vi vil så gerne vise, at det her, vi synes sgu, det er sjovt, det her. Og det er ikke bare næsehuer på den 20. Nej, vi har faktisk ikke næsehuer på. men lad os lige sige det en gang til, så alle ved det. Der er en koncert med Straight Ahead Big Band, og det er den 20. december. Ja, onsdag den 20. Lige præcis. 7:30. 7:30. I Kildevælds Kulturcenter på Østerbro. På Østerbro. Kildevælds Kulturcenter. Ja. Og der er gratis adgang. Ja. Og så kan der købes gløgg og æbleskiver, ikke? Det kan der. Absolut. Ja, så det er vores, og det har jo også, vi er jo lidt under pres. Vi havde vores første samling, var det begyndelsen af september. Og nu så spiller vi fuld repertoire her med sangerinde, og måske en gæstemusiker, det er vi lige ved at finde ud af, her den 20. Og det her, det er jo sådan, det er et meget godt udtryk for noget af det, vi spiller. Altså, der er fart på, og ja, som jeg sagde før, altså også amatører, jeg vil da lige så sige, vi får nu at bruge vores anden alts udtryk. Der er rigtig meget musik, der er oppe på slagbænken derhjemme og blevet hugget ud i stykker for så at blive samlet igen. Men det var det, vi rigtig gerne ville jo. Vi ville jo rigtig gerne, også amatører, altså lære noget, blive udfordret. Og så bliver du nødt til at finde på sådan noget her. Ja. Og I er fuldt besat nu på bandet, ikke? Jo, vi er fuldt besat. Vi kunne måske godt drømme om en guitarist. Ham eller hende går vi og kigger på, og det kunne være mega fedt, hvis det var sådan en ung en fra konservatoriet eksempelvis. Det synes vi kunne være sjovt. Ja. Nå, vi skal høre et stykke musik mere. Der er et nummer her, der hedder For Lena and Lenny. Og det er med Quincy Jones, Sarmastico Big Band. Ikke? Det er det. Så det har du valgt, og det er ikke, så du kaster ikke helt vrag på det lidt mere traditionelle. Nej, det her, det går jo lige i tårkanalerne. Ja. Det er meget smukt.
Ja, det var For Lena and Lenny med... Hvem var det? Det var Big Bandet. Ja, men det er jo Sam Nestico. Quincy Jones, ja. Og Sam Nesticos Big Band. Og Sam Nestico, ja. Fantastisk. Ja, fantastisk, det er meget, meget smukt. Men lidt mere traditionelt end det første, vi hørte. Ikke? Men man skal jo ikke forsage historien, og det gør vi heller ikke. Nej. Nå, nu nævnte jeg den måde, konceptet var, at de ville have en professionel på hver af sektionposterne, ikke? Og det koster jo alt sammen, ikke? Ja, det gør det. Hvordan kan økonomien hænge sammen i sådan en big band der? Ja, men Børge har været nede og tage et stort banklån. Nej. Det var pænt af ham. Jamen, han er også en rar fyr. Nej, altså, jeg er jo selvstændig, så jeg har valgt, at mit firma skulle lægge et sponsorat. Mm-hmm. Musik er noget, der gør noget godt, også for det koncept, som jeg arbejder, som jo er med ældre, syge mennesker. Ja. Der har musik altid været en god ting. Så jeg har lagt et sponsorat, og Børge har lagt et sponsorat. Og så er tanken jo selvfølgelig, at når vi bliver spillet godt sammen og har fået lagt nogle gode repertoirer, og i øvrigt begynder at bygge nogle konceptkoncerter op, som jo er det, vi rigtig gerne vil, jamen så tjener vi jo også nogle penge, og de penge kan vi jo så også honorere vores professionelle med. Mm-hmm. Så indtil da, så er det vores sponsorater, som vi betaler af. Og det er jo måske mulighed for os at få andre sponsorater hen ad vejen, ikke? Det kunne sagtens være. Ja. Det er noget, vi ligesom har kigget lidt på, men jeg tror egentlig, det, som har været vigtigt for os nu, det har været at ligesom få noget ro på bandet, sådan så vi kunne få samlet nogle gode musikere, få spillet os sammen, få prøvet hinanden af, fordi det er jo altså en 16-17 individualister, man får samlet, og det ved du jo selv, du spiller jo også jazzmusik, altså der er også 17 meninger, men det har faktisk gået rigtig fint. Der er stor respekt for hinanden. Vi har jo så heldig, vi har Anders Malta på som vores dirigent. Ja. Jo fuldstændig fantastisk trompetist og musiker, komponist også, og jo ung og kan virkelig høre rigtig mange ting. Og jo og vi har Mester Mohawk på kontrabas, Niels William, så jeg synes, vi har fået Marianne nede i saxgruppen og Emilie i basun. Vi har jo en ung basungruppe, det er jo helt fantastisk. Altså, de spiller forrygende sammen. Og så har vi jo Kjeld Mortensen, som er lead-trompetist og er den største pædagog på den jord, fordi ellers så tror jeg, at både Børge og Tina og jeg, vi vil have slidt folk ned. Ja. Så vi har fået samlet en god gruppe, og vi har så valgt at give de her penge, så vi kunne få ro omkring gruppen, og så vi kunne få skabt den her drøm, som vi gerne vil. Ja, det er... Ja. Nu nævnte du selv det der med 17 forskellige meninger og så videre. Så kan jeg spørge mig, er der en form for demokrati i det, eller er der nogen, der siger, at sådan skal det være? Vi tror jo på demokrati, og vi har også fra starten ligesom sagt, at vi skal have det sjovt. Der er ikke nogen, der skal bestemme så frygtelig meget mere end nogen andre, men det, som der også ligger i det, når du hyrer professionelt ind, så har de jo også naturligt det større say. Altså, hvis de ligesom skal holde os amatører i hånden, så bliver vi også nødt til at lytte til dem. Og der kommer... Så det nivellerer sig egentlig naturligt. Okay. Det synes jeg, altså der har jo været sindssygt meget entusiasme i starten. Det har virkelig været, folk har virkelig taget, det vil jeg gerne, det vil jeg gerne. Og det er egentlig nok kommet lidt bag på os, at der var, men det var der virkelig en stor lyst til at få banket det her op. Og at kæmpe rummelighed over for hinanden. Vi har jo en svære, der har spillet tenor og i big band, siden han var 15 år, altså i gymnasiet, og jeg kan godt røbe, det er mere end 15 år siden, han gik ud af gymnasiet. Så han er jo en sindssyg sværvægter. Så har du en som mig, jeg har jo i anden omgang kun spillet 3,5 år, ikke? Så, men der er virkelig en lyst til, at vi skal spille sammen, og vi skal få det her projekt til at fungere, og det er det, der bærer os igennem. Men tiden går, Jill, og det er Jill Trolle, som kommer ind her fra Straight Ahead Big Band og fortæller om det, som er ved at det er et big band i fødslen, ikke? Og får sin debut den 20. december. Men det er jo måske meget passende, at vi lige slutter med den her Dream a Little Dream, fordi der er blevet drømt nogle drømmer omkring det her, ikke? Det er der, bestemt. Og den her version, vi skal høre af det kendte nummer, det er med
det hedder Night and Day Big Band, men det er egentlig noget med Chicago, altså det gamle Chicago-gruppe, ikke? Pop-rockband, som har lavet en skive, med, hvor de har en håndfuld af deres numre har de indspillet med et big band. Ja. Så tak fordi du kom ind, og tak, vi slutter med den her. Tak fordi jeg måtte komme. Tak. Jeg spiller. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Just say goodnight and